Nu. Hej og velkommen til Mikkels vlog. I dag der skal vi gynge Mikkel. Ja, jeg sidder ikke. Jeg sidder ikke. Jeg sidder ikke. Ikke ramme fødderne, mand. Mikkel op igen. Mikkel skal gå op igen, ellers bliver videoen ikke sjov. Okay, let's go. Og jeg prøver at lade være med at hoppe af den her gang. Ja, det var du. Okay, det var så det for i dag. Igen, tak for i dag.